Det er Sue Greenwald her med Awakened Stories i dag, og jeg er her med en særlig gæst, John J.R. J.J. Mendes. Hej J.J., hvordan har du det? Jeg har det godt. Jeg er lidt træt, men det er, hvad det er. Ja, så vi kommer til at tale om MOVE Movement, MOVE, og J.J. er grundlæggeren af det. Det er ham, der har sat konceptet sammen, så jeg vil lige stille nogle spørgsmål. Alle er begejstrede for det. Alle vil have mere info. De vil gerne tilmelde sig, de vil gerne i gang. Så jeg tænkte, at vi ville give dem et overblik over, hvad der sker der. Så først og fremmest, JJ, hvad er navnet på hjemmesiden, som du har oprettet til dette projekt? Så hjemmesidens navn vil være en MOVE officiel moveofficial.com. Vi var heldige med domænet der. Jeg var virkelig bekymret for det, da jeg startede alt, men det er klar til at gå. Den er klar til brug. Perfekt, okay, så jeg vil lægge alle disse oplysninger ind i beskrivelsen, når jeg har fået det skrevet. Så moveofficial.com, ikke? Højre. Jeg blev nervøs. Så dybest set vil jeg tale lidt om din baggrund, og hvad der fik dig til at starte spillet, om du vil, eller projektet. Jeg ved ikke, hvordan jeg skal henvise til det endnu. Og så tilføjer vi, og vi går mere i detaljer, hvis det er okay. Så vi ved alle, at du har en berømt far. Kong Smarty, hvordan fik du ideen? Men hvordan blev du inspireret til at skabe dette spil? Jeg tror, at det virkelig startede en dag. Min far fortalte mig, at jeg ville lave et stort projekt, som far ville give mig ideen til. Og jeg tror, at det første, der virkelig dukkede op i min sind, i den uge var et fællesskab, der kan hjælpe hinanden med at vokse, uddanne sig selv uden nogen forhindringer på deres vej, ligesom bare bringe alle sammen til en fra hele verden, uanset hvem du er på alderen. Du ved, race, alt sådan noget er bare at bringe alle sammen til en. Og jeg tænkte bare over det. Og jeg kunne virkelig godt lide ideen om at bringe idræt ind i det. Så lige og hobbyer også. Så som alt, hvad du kan lide at lave, kan du bringe det ind i enhver sport, enhver fysisk træning. Du ved, far kan virkelig godt lide ideen om parkour meget. Så det vil være meget godt integreret i det. Men jeg tror, at jeg virkelig fandt inspiration fra spil som Pokémon Go, hvor du skulle gå rundt og fange Pokémon. Og jeg tror også, at der var et gammelt show, der hed The Great Race. Og det show var i mit hoved, fordi det var at tage til dette sted, lave dette puslespil eller dette spørgeskema eller sådan noget, og så finde ud af, hvor du skal gå hen næste gang for at få flere point og andet. Og jeg har altid godt kunnet lide tanken om det. Så jeg startede ligesom bare derfra. Og hvad gør du, når du gør den slags ting, du er MOVE? Så det der, navnet kom fra. Ja, jeg elsker det. Og da du første gang fortalte mig om konceptet, havde du skrevet en oversigt over, hvad det var. Og jeg læste det, og jeg blev lamslået. Det er en helt unik idé. Ingen andre har nogensinde gjort det. Ingen har tænkt på det. Og du sagde, at du skrev det på 10 minutter eller noget i den stil. Så som givet til dig, er dette projekt perfekt til dig. Ja. I skolen brød jeg mig aldrig rigtig om at skrive ting og essays og den slags. Men når det kom til, du ved, idéer, som jeg virkelig kunne lide, gjorde jeg normalt ud over, hvad der var nødvendigt. Og det her, jeg mener, det hele var i mit hoved i et stykke tid. Men du ved, det er som min far siger, det er meget bedre at skrive det ned. Så du har det et sted. Og så skrev jeg det hele ned med alt, hvad jeg kunne komme i tanke om, og nogle ting, som jeg tilføjede inden for et par dage efter. Men det er alt, der er på min telefon. Smukt udført, ja, så det var guddommeligt inspireret af det, jeg kommer til. Ligesom dig, så om dig personligt, har jeg en liste over dine passioner. Så hvad er dine passioner i livet? For det hænger smukt sammen med dette projekt.
Jeg ved, at en af mine passioner er at sove. Det er en stor en, men bortset fra det kan jeg godt lide at lære en masse. Jeg kan godt lide nogle gange som 2 eller 3 om morgenen. Jeg går videre til store, lange tangenter og lærer om, du ved, forskellige typer historier. Min store ting er tegneserier og forskellige typer medier generelt. Og ligesom jeg bliver så fokuseret på disse ting, hvor jeg kan lære en hel historie om en tegneserie, der udkom inden for 20 minutter, fordi jeg synes, det er interessant. Højre. Og det vil jeg gøre med tegneserier. Jeg vil gøre det med at lære nye færdigheder som noget sådant, jeg virkelig gerne vil ind i. Der er en, jeg kan ikke huske navnet på den, måske er jeg ved at blanke i øjeblikket, men som om det er den type håndværk. Jeg kan ikke huske navnet på det lige nu. Det kommer nok til mig senere, men der er mange fede ting, jeg kan lide at lave. En anden er en byggekassemodeller. Bare at bygge noget generelt. Jeg kan godt lide at bygge. Jeg følger instruktionerne rigtig godt. Lego er en af mine yndlingsting at lave. Du har et ubegrænset potentiale med Lego og den slags. Kreativitet, ja, men jeg har lært dig at kende gennem årene. Du var på mine udstillinger for mange år siden, og det var sådan, jeg mødte dig. Men jeg ved, at JJ er så vidende om enhver form for videospil. Det er vanvittigt. Absolut. Jeg spurgte ham om et spil. Han spillede et spil, og jeg sagde, det har jeg ikke hørt om. Og han gik ind i en 20-minutters afhandling om kampen. Og først tænker jeg, jeg er ligeglad. Men så begyndte jeg at lytte, og jeg var virkelig interesseret i konceptet for dette andet spil, du ved. Så du har en måde at formidle den information på. Så han elsker spil. Han spiller en masse spil, ikke? Og det er du meget vidende om. Og den anden ting er, at du elsker grafiske romaner, science fiction. Vi har talt meget om science fiction og Marvel-film, actionfilm. Og jeg tænkte, vi skulle have en podcast. Virkelig bør du være vært for en podcast, fordi du ved så meget om disse emner. Så det er virkelig sjovt at tale med JJ. Han ved en masse om disse ting, science fiction og fantasy. En anden ting, jeg godt kan lide ved dig, JJ, er, at du kan lide behageligt tøj, hvilket vil hjælpe om lidt. Absolut. Behageligt tøj er nøglen. Absolut. Og så mad, jeg er et madmenneske, så mad er et ret stort emne for mig, som jeg tror, det er for dig. Det er bare sjovt. Men jeg tror, at folk gerne vil lære dig at kende, fordi dette spil vil tage verden med storm, når det er færdigt, ikke? Højre. Så vi talte lidt om, hvordan du kom på konceptet, men lad os tale om, hvad MOVE generelt er. Som hvad er spillet, eller hvad er projektet? Så MOVE, det er et akronym for en masse ord, som jeg virkelig gerne vil integrere i projektet. Så MOVE står for motivering, organisering, uniting, visualizing og educating. Og disse 5 søjler vil være det, der dybest set holder MOVE op til de standarder, det vil blive sat op til. Fordi jeg vil have nogen, det bliver som et brand. Vi kommer til at have flere forskellige aspekter af MOVE. Og det vigtigste, jeg gerne vil gøre, er at motivere folk. Jeg vil organisere mennesker, jeg vil organisere begivenheder. Jeg ønskede at forene en masse fællesskaber og forskellige typer kulturer, som ellers aldrig ville blive forenet. Jeg vil have folk til at visualisere, hvor de skal hen, eller hvor de vil være. Og jeg vil have folk til at uddanne sig selv om alt, hvad de føler, at de ønsker at blive uddannet i, at du laver dit eget pensum. Du har ikke nogen form for regler. Du er nødt til at lære dette, du er nødt til at lære dette, du kan ikke lære det. Nej, du lærer det, du vælger, hvad du vil lære. Det hele er baseret på dig. Alle har en anden styrke eller svaghed, og vi har talt med folk, der er virkelig fysiske, og de har en fysisk intelligens, og så har du folk, der virkelig er interesseret i, lad os sige videnskab eller matematik, eller du ved, hvad som helst. Så dette spil vil dybest set give hver enkelt mulighed for at opfylde disse behov på det område. De kan virkelig fokusere på det, de elsker eller kan lide at gøre, og få flere færdigheder der. Højre. Rigtigt. Jeg havde et spørgsmål i sidste uge. Så hvad nu hvis nogen ikke er fysisk? Vil vi kalde det i stand til at træne eller løbe eller klatre eller hvad som helst? Dette er ikke kun et fysisk spil, vel? Nej, absolut ikke, for det har jeg også selv tænkt over. Og indrømmet, mange mennesker vil ikke være i stand til at lave idrætsdelen.
Og det er helt fint, for det gør det ikke. Det omgiver sig ikke omkring idræt. Helt ærligt, det, der kører sig selv på, er aspektet af at bringe folk sammen og uddanne. Og det handler også om dig. Det er ikke at sammenligne sig selv med mennesker. Der er intet hierarki, der er ingen, jeg er bedre end dig. Det handler om dig, så for eksempel står der fælles menneskelighed i bunden, fordi vi alle vil være, vi er alle et, vi er alle sammen. Det er lige meget, om din svaghed er min styrke, eller min svaghed er din styrke, uanset hvad det er. Vi kan alle mødes og hjælpe hinanden med at vokse, ikke? Rigtigt fremragende. Så lad os for eksempel sige, at jeg gerne ville lære et sprog, men jeg havde ikke rigtig lyst til at løbe eller lave noget fysisk. Jeg kunne stadig være med i MOVE. Absolut. Og lære sproget, og så bliver jeg belønnet med pointer eller kontanter, ikke? Ja, så vi vil have et pointsystem. Dybest set, jo mere du lærer, jo mere du sætter dig selv i det, jo mere beslutsom at du er, vil afgøre, hvor mange point du får. Og disse point kan så indløses til for eksempel regninger, der skal betales. Du ved, du kunne tage på ferie og andet. Du kunne gå ind og sætte dine familiemedlemmer på ferie. Du ved, det giver dig mulighed for at være, du ved, for at sikre dig, at du er okay, men også være uselvisk og sørge for, at du tillader andre mennesker at være, du ved, hvor de ønsker at være. Højre, det handler ikke kun om, du ved, det er det, jeg vil. Nej, det er det, vi alle ønsker. Så hvis jeg for eksempel spillede spillet, og jeg fik en masse point, kunne jeg donere den til nogen, der havde problemer, eller økonomisk hjælp, eller hvad som helst. Og så kunne de bruge pointene til at hjælpe sig selv. De kunne få kontanter, eller hvad som helst. Absolut, og selv da kan den person også selv optjene point, hvis det er nødvendigt. Jeg mener, alle vil have adgang til det. Højre. Så du ved, og nogle gange kan nogle mennesker have ting, som de ikke kan gøre i øjeblikket, eller en anden kan. Du kan så hjælpe dem. Hej, jeg ved, at du ikke er i stand til at gøre det i denne uge. Så lad mig låne dig pointerne. Du ved, du gør, hvad du har brug for. Du kan betale mig tilbage, eller du behøver ikke. Det er okay, vi er alle, hvad du ved. Det er ikke noget, hvor det er sådan, du ved, jeg giver dig eller du ved, hvis jeg giver dig noget, jeg forventer til gengæld, der er det. Det er grænseløst, der er ingen grænser for det, så længe den eneste grænse er, hvad du sætter dig selv til. Højre. Jeg vil gerne tro, at lad os sige, at nogen er begejstrede og motiverede, og de ikke er i fysisk form. Okay, som om de ikke gør noget nu. De kan ikke lide at træne, så ville de være så begejstrede for denne kamp, at de ville sige, hey, måske går jeg en tur, opbygger min hjerne, blag, blag, blag. Og så gør jeg det måske igen næste dag eller hvad som helst, og bare lidt kommer ind i en sundere livsstil, ikke? Absolut. Det ville være håbet. Rigtigt. Du vil ikke overvælde nogen. Ja. Så jeg kan godt lide, det er en af de idéer, jeg kom på, hvor det er noget så lille som, hey, jeg kunne gå denne mil og lytte til en podcast om et bestemt emne, en eller anden form for historie, og så, du ved, komme hjem og lave et spørgeskema. Og det spørgeskema giver mig point. Men mens jeg laver det spørgeskema, mens jeg lærer uddannelsesdelen af det, gik jeg 1 kilometer, du ved, og det går hånd i hånd, og det giver dig mulighed for at gøre 2 ting på én gang, du ved, og det giver dig mulighed for at lette dig selv i idrætsdelen. Okay, ja, og nogle mennesker elsker de fysiske ting. De vil spille basketball, de vil løbe, løfte vægte, hvad det end kan være, hele tiden. Så ja, de vil have det nemt med det, men måske er de lettere på den intellektuelle side. Så måske ville dette opmuntre dem til at lære nogle nye ting, som de er interesseret i, du ved. Uanset hvad, du ved, det er lige meget. Så listen over emner er virkelig ubegrænset. Det er det absolut. Og især med sport, hvad jeg synes, du ved, var en god idé med sportsaspektet, at du kan, du ved, gå til dette bestemte sted, du ved, gør hvad som helst, du ved, kriterier skal færdiggøres, uanset om det er, du har brug for at lære denne bestemte bevægelse i en sport eller lære at gøre dette, lær at gøre det, du ved, og det giver dig mulighed for at blive bedre til dine færdigheder, finpudse dine færdigheder, skærpe dine færdigheder, så du kan blive bedre. Og mens du optjener point,
kan du sige, at den basketball, du bruger for nylig, har været svag, og den er blevet forværret. Med pointene kan du så bytte point og få en bedre basketball og den slags. Det giver dig dybest set mulighed for at komme længere, så du har mere grund til at gøre det. Det lyder fantastisk. Det lyder fantastisk. Ja, jeg ville ønske, at de havde det dengang jeg var yngre, fordi vi var tvunget til at udføre visse fysiske opgaver og selvfølgelig intellektuelle opgaver. Og vi er gode til nogle ting. Vi kan godt lide den. Vi er ikke gode til andre ting, men du skal igennem det, ved du? Så meget bedre, hvis livet handlede om at gøre mere af det, du elsker. Udforsk selvfølgelig andre ting, men gør mere af det, du elsker. Og det er, hvad det er. Det vil være en sund måde at afrunde din interesse, din personlighed, din viden, din fysiske kondition, alting på. Absolut. Smuk pakke og det samlende stykke. Så du prøver virkelig at få folk i samfundet til at mødes til arrangementer, til projekter, til læring, hvad som helst. Og jeg tror, det er en vigtig komponent, som vi er blevet berøvet for nylig, ligesom de sidste 4 eller 5 år, vi er blevet, og jeg siger, at vi generelt er blevet bange for fysisk at være sammen med mennesker. Du ved, du ser memes og vittigheder hele tiden om, at folk ikke ønsker at forlade deres hus længere. Du ved, de ønsker ikke at gå ud og bekæmpe andre mennesker og håndtere andre menneskers meninger eller hvad det nu måtte være, og jeg synes, at vores samfund er en stor uretfærdighed ved at blive inde og ikke interagere. Højre. En af de ting, der lignede, jeg så et billede af folk på en strand i 70'erne, og kommentaren var, hvad ser du på billedet? Vi ser folk udenfor, de er sunde, de er tynde, fordi de ikke spiser den kemiske mad, som vi gør, og taler med hinanden. Sådan er de ikke med deres telefon. Der er faktisk samtale og grin sammen. De slapper af. Det får vi ikke længere. For selvom vi alle er i en gruppe og har det sjovt, er vi har stadig telefonen i ansigtet hele tiden. Højre. Så det er min mening, at vi har brug for mere samtale, ved du? Ja. Ja, jeg er enig. Jeg kan bedre lide at stå ansigt til ansigt, end jeg kan lide over telefonen, du ved, sms'er og den slags. Jeg kan godt lide at have folk i mit nærvær, fordi det er lettere at formidle, hvad du mener. For du kan altid skrive en sms, men du ved aldrig, hvad den anden person på den anden side vil tænke om det. Eller når du modtager en sms, ved du aldrig, hvad de mener med et bestemt ordvalg og andet. Det er bare, at være ansigt til ansigt er mere intimt. Ja, du kan se de nonverbale signaler, ikke? Og du mærker energien i det, de siger eller forsøger at formidle. Og jeg ved, at det er sket så mange gange, hvor jeg har taget en sms eller en e-mail forkert. Jeg bliver helt tilsluttet, mand, og du ved, måske var det bare en uskyldig måde. Måske brugte de bare det forkerte ord, der triggede mig. Højre. Så det er så meget bedre at være sammen med andre mennesker, efter min mening, ved du? Jeg er enig. Spørgsmål. Vil MOVE erstatte skoler? Ligesom lige nu har børnene en begrænset mængde fysisk aktivitet i skolen, og det er meningen, at de skal sidde der hele dagen og lære alle disse emner. Jeg sigter efter at nå det bestemte niveau. Nu er det eneste, jeg kommer til at tænke på, når det kommer til at erstatte skoler, dit job, der er involveret. Jeg vil ikke tage en lærer, der elsker at undervise, ud af sit job. Så jeg vil gerne have, at MOVE i fremtiden, når det er så stort, som det er, har forskellige faciliteter i visse områder, forskellige små, du ved, bygningerne og andet, sandsynligvis erstatter en masse skolebygninger. For at du ved, hvem som helst kunne komme ind, vil vi have forskellige sektioner for forskellige aldre. Du ved, vi vil dog have alle sammen på et dejligt sted. Og de lærere, der underviser fra skolerne, kan arbejde der og muligvis få mere i løn, fordi du meget af tiden, når du er online, kan se, at al den løn, som lærerne får, ikke er de ting værd, de går igennem mange gange. Ja. Og det er noget, jeg endda har talt med nogle af mine lærere derhjemme, da jeg gik i skole. De siger, du ved, jeg bliver betalt nok, men jeg bliver ikke betalt nok til at håndtere, du ved, nogle børn, der måske er så besværlige eller opfører dig dårligt, ja. Opfører sig dårligt eller enhver form for situation, der kan berettige det. Ja. Men jeg sigter mod at gøre MOVE i aspektet, erstatte skoler, men ikke helt,
du ved, ændre dem. Højre. Bare gør dem mere til et sikkert og nemt sted at gå til. Jeg ved, at skolerne alle skal ændres alligevel, og det vil de blive. Og måske vil dette gå hånd i hånd med skolerne. Så det vil supplere det, som folk allerede gør. Måske bliver det en del af pensum. Hvem ved, hvad det vil forvandle sig til? Højre. Jeg synes, det er en fantastisk ting, fordi nogle børn ikke kan sidde så længe. Nogle mennesker elsker virkelig at lære og, du ved, øve og lave skoletingene. Nogle mennesker vil bare gerne løbe. Så du er nødt til at lade folk gøre det, de er naturligt gode til, ikke? Ja, absolut. Jeg mener, i skolen selv, hvis jeg skulle vise min udskrift, var jeg aldrig rigtig god til visse som læsning, og jeg mener for at være ærlig, matematik var jeg god til, men jeg brugte aldrig mig selv. Ja. Jeg kan godt lide lektier, jeg har aldrig lavet sådan noget, men jeg ville få gode testkarakterer. En ting, jeg virkelig udmærkede mig ved, var videnskab og historie af en eller anden grund. Nu har jeg ingen idé om hvorfor, men videnskab og historie har jeg altid haft af og af. Plusser og også idræt, alt, hvad der ikke havde at gøre med at sidde ved et skrivebord og lære noget. Idræt, jeg kunne aldrig rigtig lide sport, men jeg kunne godt lide at spille konkurrencespil, som er en af de klasser, der blev navngivet. Og vi spillede forskellige kampe, hockey er en sport, men vi spillede det på forskellige måder. Vi spillede hockey, satte hulahopringe op, så de lignede det, de kalder slotte, og vi slog boldene ind i slottene, høvdingebold, du har kickball og sådan noget. Det er ikke rigtig sport, men det er konkurrencespil, og de var sjove for mig, at jeg hellere ville gøre det end at dyrke en sport. Ja, og ved du hvad? Det er sjovt at spille kickball eller baseball. Som om du er voksen, har du ikke spillet det i et stykke tid. At lege er faktisk sjovt, og det tillader vi ikke os selv længere. Du ved, så det behøver ikke at være en organiseret sport. Du behøver ikke at løbe et maraton. Med mindre du vil. Ja, du kan gøre, hvad du vil, virkelig. Det lyder som, du ved, ja. Og måske laver du allerede noget, men du kan blive belønnet for det, hvilket bare er et godt koncept. Ja, og så er en af de ting, jeg altid synes var sjovt, hvordan man går ind fra folkeskolen, eller jeg tror, det bliver kaldt primært nogle steder til mellemskolen eller gymnasiet og ind i gymnasiet, da de fjerner det, vi kalder frikvarterer. Ja. For mere tid til at sidde der og lære ved et skrivebord og andet. Og jeg har altid synes, at det var lidt dumt, fordi jeg havde det sjovere med at vide, at jeg skulle til min konkurrencekampstime, fordi jeg ville være i stand til at løbe rundt, kaste en bold mod en anden bold på en pind eller noget for at sikre, at vi får et point på mit hold eller sådan noget. Ja. Jeg har aldrig rigtig kunnet lide at sidde ved skrivebord i så lang tid. Nogle gange faldt jeg en dag i søvn. Og et par af mine lærere, vi gjorde altid grin med det. Men de vidste, at jeg ville få mit arbejde gjort. Så i historietimerne var der en klasse, som jeg altid faldt i søvn i. Men jeg havde A+ i den klasse, og jeg sov hver gang. Man kan ikke sige, deres interesse eller deres manglende interesse i det er lig med deres karakter, for jeg ville ikke rigtig lytte i klassen, medmindre det var et fedt emne. Men så gik jeg hen og fik utrolige karakterer, fordi jeg bare synes, det var interessant. Ja. Ja. Men fordi de første 4 kedelige var så kedelige, blev jeg træt, og så den 5. klasse, som jeg faktisk havde det sjovt i, sov jeg nogle gange. Eller hvis det var noget virkelig interessant, ville jeg være lysvågen og så sove, når jeg kom hjem. Ja. Ja. Og ligesom det, vil jeg gerne have noget, hvor folk kan være super begejstrede for alt, hvad de gør, og ikke frygte, jeg er nødt til at gå til denne klasse og håndtere denne lærer i så lang tid og skal sidde der og jeg hostler uret eller uret på væggen eller dit ur eller sådan noget. Som, en af mine ting, jeg tror, jeg viste dig,
Det var min favorit. Hvad var det? Bibelverset, der fik mig igennem skolen, og det var frokost 1135, fordi det var det tidspunkt, frokosten startede. Og det fik mig altid til at grine. Ja, det er sandt. Nå, jeg er ligeglad med, hvem du sidder i lang tid, er svært. Ja. Som om du bliver nervøs, og du holder op med at være opmærksom, uanset hvor interessant emnet er. Og jeg tror, det må være skadeligt for dig rent faktisk at lære. Så igen, den nye struktur i det er, at du får lov til at gøre, hvad du vil, når det er belejligt, når du har lyst, når du er motiveret til at gøre det. Og mange mennesker vil være super motiverede på grund af den økonomiske point/økonomiske. Jeg elsker den idé. Er MOVE klar til at gå i gang nu? Er det klar til, at folk begynder at spille? Så lige nu har vi gjort hjemmesiden. Vi har vores, merchandise klar. For nylig har vi lige fået den abonnementsbaseret. Du kan gå derind, indtaste din e-mail, dit fornavn, andet navn, efternavn og være i stand til, at få e-mails baseret på enhver opdatering med MOVE. Højre. Så selve hjemmesiden er klar. Når vi får midlerne, vil vi begynde at gøre alt. Ja. Vi har alle de områder, vi gerne vil. Vi har kortlagt, vi har alt det udstyr, vi gerne vil have. Vi har stort set alt på sin rette plads. Vi har planen. Højre. Nu handler det dybest set bare om at få materialerne til at bygge det, vi vil have, opbygge brandet og andet. Udmærket. Okay. Så for dem, der er begejstrede, og jeg har allerede fået mange mennesker til at sige, hvordan tilmelder jeg mig? Det første skridt er at tilføje dit navn på hjemmesiden moveofficial.com, og du vil være abonnent, og så får du en notifikation, når tingene ændrer status. Så du ved, okay, det er det første skridt. Nu vil det nok tage et stykke tid at få det her i gang, og jeg burde ikke sige det sådan. Det vil kræve alt, hvad der skal til for at få det til at køre, fordi der er en masse movement bag kulisserne, som vi ikke engang er klar over. Højre. Jeg går ud fra, at der også vil være mange mennesker, der vil hjælpe med at sætte dette sammen. Og så vil vi tale om det i fremtiden, når vi er klar. Kan vi? Jeg talte om JJ's. En af hans passioner er altid behageligt tøj. Okay, så kan du vise os en lille smule. Ja. Vis os, hvad du taler om med det. Denne hættetrøje lavede vi faktisk i går aftes. Den hedder MOVE Common Humanity. Og dybest set er det står for, at alle sammen er et fællesskab, mere fælles menneskehed. Og som jeg sagde, så har jeg dig i orange, fordi MOVE handler om dig, individet. Du lærer, hvad du vil. Du gør, hvad du vil. Det hele handler om dig, og der er et par andre hættetrøjer, vi har på hjemmesiden. Vi har en minimalistisk hættetrøje, som bare er MOVE, og den har akronymet på bagsiden. Der er Founders Edition, som er min favorit, fordi det er den første hættetrøje, jeg nogensinde har lavet, og tilføjet den og sat sammen. Og så har vi også armbåndene eller silikonearmbåndene, hvor der står MOVE på, og de kommer i 5 forskellige farver. De er alle som en marmorfarve og andet. Og de har akronymet MOVE på sig, og det hele er der. Det er behagelige ting. Armbåndet, de her, jeg har en masse på mig selv, og de generer mig aldrig, fordi de er behagelige. Lige nu har vi kun hættetrøjer. De er behagelige, og alle kan bære en. Du behøver ikke at være atletisk for at have en hættetrøje på. Rigtigt. Okay, så du har hættetrøjerne klar og armbåndene. Og de er også tilført de helbredende og beskyttende frekvenser? Absolut. Ja. Så dybest set kan du købe en, hvad du kalder Founders Edition. Det er en slags samlerobjekt sweatshirt. Er det korrekt? Ja. Der er kun så mange af dem. Så grundlæggernes hættetrøjer, den idé, jeg havde, var, at jeg ville have noget, som nogen kunne købe og være sådan, hey, jeg har en Founders Edition hættetrøje. Jeg var der, da det startede. Jeg var der under den første samtale. Jeg var der, da alt bare var et brand på en hjemmeside, men når det bliver i fremtiden og den nærmeste fremtid, vil jeg have nogen til at sige, hey, se på den hættetrøje, jeg har på, og der står Founders Edition på bagsiden. Og jeg ved, at de var der fra starten, for efter et stykke tid, når alt begynder at springe ud og gå,
du ved, til de mange steder, det kommer til at gå, vil det ikke være på hjemmesiden længere. Ja. Det bliver en grundlæggerudgave, noget der vil være begrænset. Okay. Nu er dette ikke en begrænset mængde. Det er kun begrænset til så mange mennesker, der køber den. Men du ved, det bliver en tidsbegrænset post. Rigtigt. Så disse er dybest set specialfremstillede sweatshirts til MOVE, de er tilgængelige nu på hjemmesiden. Så når du bestiller dem, så giv det omkring 2 uger til forsendelse, ikke? Og de vil alle have de helbredende og beskyttende frekvenser, som vi er blevet vant til, og smykkerne og de andre produkter, som vi købte fra Smartys Corner eller ficompanyofheavenofficial.com, ikke? MMH, yeah. De fleste af dem vil blive fundet på MOVE, men ja. Ja, det er fantastisk. Det er virkelig fantastisk. Så jeg ville bare stille endnu et dumt spørgsmål. Vi kalder det. For dem, der... Ikke sådan noget som et dumt spørgsmål. Ja, det er sandt. For dem, der ikke kender til Pokémon Go. Okay, som om jeg vidste om det ved et uheld. Okay, så jeg tog min familie med til Sedona for mange år siden, før jeg flyttede dertil. Og dybest set spillede min svigersøn det. Og jeg forstod ikke, hvad han gjorde, men han sagde, kan jeg låne bilen? Og han løb ud og gik et sted hen, og de stod alle rundt omkring, og jeg vidste ikke, hvad de lavede. Så kan du forklare det lidt? Så Pokémon Go udkom for et par år siden, og det var et spil, hvor det, når du åbner spillet, viser dig kortet over, hvor du er. Og som hele mærket af Pokémon var, du går ud og fanger disse forskellige typer dyr. Du ved, den forskellige type Pokémon, om du vil, og du kan beholde dem, samle dem i din Pokédex. Og du ville dybest set være i stand til at kæmpe mod andres Pokémon og andet, men du havde dem altid. Og hovedparten af det var altid at gå, eller du ved, de opfordrede ikke rigtigt til at køre, medmindre du var passager, men at køre til forskellige steder og andet. Og det gav dig mulighed for stort set at udforske dit nabolag, mens du tjente Pokémon. Og de havde et par ting, hvor det var, du ved, det var ikke det sikreste, fordi nogle mennesker ville gøre et par ting, der ikke rigtig var, du ved. Gavnligt, og vi sigter efter at bekæmpe det med MOVE, men vi kan virkelig godt lide ideen om at flytte til forskellige steder, få ting gjort og optjene point som Pokémon, flytte til forskellige steder, få Pokémon og være i stand til at kæmpe mod dem om point eller noget i den stil. Højre. Det, jeg synes var fedt, var, at når jeg forstod, hvad han lavede, ville jeg se en masse mennesker derude. Nu havde de alle deres telefoner, og de var alle i grupper og snakkede. De var alle begejstrede, og så går de til et bestemt sted. Jeg forstod det ikke rigtigt, men jeg synes, det var fedt, at folk mødtes for at gøre det. Jeg forstod ikke konceptet, men dit koncept er så meget mere interaktivt. Det er bredere baseret. Det er igen, det har så mange flere emner. Du har den fysiske kondition, du har fællesskabsfølelsen der, og så har du uddannelsesdelen, hvor alle kan lære et hvert emne, de er interesseret i. Så madlavning, sprog, naturvidenskab, matematik, bilreparation, du vælger et emne, og det er en acceptabel ting for dig at lære. Hvor fedt er det? Home. Og efter at have talt med din far, jeg tror, det var i sidste uge, diskuterede vi, at det ville starte, det første ville være i selve Destin. Jep. Andre områder ville dybest set duplikere det, og det kan være en lille smule tilpasset disse områder. Absolut. Så der kan være marker eller skove eller bygninger, der er købt specifikt til MOVE og i forskellige områder, og at lokalbefolkningen ville bruge disse steder. Er det korrekt? Ja, så den første ville være i Destin, og vi har et område kortlagt. Den anden ville være i Birmingham, USA. Efter Birmingham vil det fra der forgrene sig til hvor som helst, du ved, hvor vi kan finde et dejligt område, der dybest set, du ved, har forbindelser til det omkringliggende område, hvor det er nemt for folk at få adgang til. Transport og den slags vil blive leveret, du ved. Men det er dybest set, at vi kommer til at have en masse bygninger, en masse campus her, om du vil, som folk kan gå til. Herhjemme havde vi drenge- og pigeklubben, hvor man skulle være medlem og betale, men med det her gør man ikke. Men du kunne tage derhen, du kunne se venner, du kan spille spil,
De havde forskellige typer ting, men det var et område, hvor folk kunne gå hen og føle sig trygge. Og mange mennesker, du ved, mange gange, mange af mine venner, der boede, hvor jeg boede, de gik mere i drenge- og pigeklubben, end de nogle gange gik hjem. Lige efter skole går de i drenge- og pigeklubben, fordi det føltes som et andet hjem. Højre. Og så blev det en blanding mellem den type institution og som YMCA, hvor du kan, du ved, gå ind. Jeg mener, disse har medlemskaber. Det vil vores ikke. Men du ved, det er baseret på, du ved, hvis du er et godt menneske. Højre. Højre. Hvis du er ond, hvis du gør onde ting, vil vi ikke rigtig bringe dig ind, for vi ved ikke, hvad du kan holde. Den onde negativitet kan sive ind på mange andre mennesker, og så har du et helt rum af mennesker, der er negative. Det ønsker vi ikke. Rigtigt. Streng positivitet. Højre. Det elsker jeg også. Så hvis jeg rejser, lad os sige, at jeg melder mig til den i Destin, og så rejser jeg og tager til Birmingham, jeg kan tage derhen. Du ved, der er ingen afgift overhovedet, nogensinde. Der er aldrig en afgift. Du kan tilmelde dig, og du behøver ikke engang at deltage, men hvorfor skulle du gide? Hvorfor ville du ikke deltage, ikke? Højre. Lad os især sige, at du ikke har brug for pengene, men måske har du brug for motivation til at lære det, du gerne vil lære, madlavning, sprog, hvad som helst. Du vil gerne lære mere om et bestemt land, så måske kan du tilmelde dig og få disse point og donere dem til en anden, eller ved du, hvad jeg mener? Det kunne du, ja. Det er en meget god pointe, fordi jeg altid har tænkt, at hvis nogen ikke havde brug for point, men ønskede at lære noget, kunne de, som du sagde, give deres point væk. Ja. Det er helt op til dem. Eller de kan beholde dem og bruge dem, hvis de nogensinde får brug for dem i fremtiden. Ja. Fordi du nu ikke er den samme, der om en uge. Ja. Perfekt, så det er et spil. Der er en lille smule spænding der på grund af pointene. Og det er et spil, og du kan spille i dit eget tempo. Men det er motiverende, ikke? Højre. For det er rigtigt, uanset om du bruger dem eller ej, som irrelevante i virkeligheden, men det er også lidt motiverende for nogle mennesker at lære den ting, de har tænkt sig at gøre, men bare ikke kommer i gang med at gøre det eller hvad som helst. Højre. Udmærket. Præcis. Er der noget, jeg er gået glip af på dette tidspunkt, som publikum bør vide om MOUVE, og det vil vi være, jeg vil tale med dig, når du vil. Jeg tror ærligt talt, at vi rammer alle pointene, du ved, det bliver en kæmpe ting. Jeg kan ikke vente, jeg er spændt på det. Du ved, vi dækkede alt fra, du ved, motivationen til organiseringen. Jeg mener, vi kommer til at have arrangementer, du ved, med organiseringsdelen, vi kommer til at have en masse ting, hvor det er som, du ved, kom til dette bestemte område, vi vil have en kæmpe MOOC-begivenhed, hvor du kan lave forskellige typer ting, lære forskellige hobbyer, introducere dig selv til forskellige hobbyer og sådan noget. Den forenende del, som du sagde, det vil være verdensomspændende, du ved, hele planeten, om du vil. Højre. Og vi vil have MOUVE overalt, hvor vi kan, og jeg kan virkelig godt lide aspektet ved at lære andre kulturer. Nogle kulturer, som du aldrig ville være i stand til at lære uden at skulle bruge en latterlig mængde penge. For eksempel kan du ved, deltage i MOUVE, optjene point og tage til et land, du aldrig har været i, og lære om det. Højre. Og få endnu flere point. Du ved, det er en uendelig ting, men det er bare det. MOUVE handler om, hvad du vil lære. Højre. Det handler ikke om, hvad folk vil have dig til at lære. Det er det, du vil sætte dig ind på, for du kan ikke tvinge nogen til at lære og så få dem, du ved, til at recitere DDX, Y, Z, W, nummer 1, 2 og 3, hvis de ikke har interesse i det, for det vil de ikke. Jeg ved, at jeg ikke ville. Ja, nej. Nej, det vil jeg ikke gøre. Men du ved, det hele er baseret på, hvad du vil gøre. Det, jeg godt kan lide ved det, du lige sagde, er, at lad os sige, at vi gerne vil lære et sprog. Vi ved alle, at den hurtigste og nemmeste måde at lære et sprog eller om en kultur på er at besøge det land. Tja, mange gange er det dyrt at rejse over hele verden, og vi kan ikke gøre det. Så det giver os mulighed for at lære sproget, fordybe os i sproget og kulturen, og det er en fantastisk måde, ja, at gøre det på. Ja, jeg mener, et perfekt eksempel. Min spansklærer, hun underviste i spansk og lærte spansk ved at bo i, jeg tror det var, jeg kan ikke huske hvilket sydamerikansk land,
men hun boede der i et par år og kom tilbage og talte flydende spansk. Så hun endte med at få sig et job på min skole som underviser i spansk. Ja, Så det hele er baseret på, hvad du lærer og hvad du kan give til andre. ja, og jeg har talt med mange mennesker, der har boet i Kina eller Belize, eller hvor det nu måtte være, og de kommer tilbage, og de er fuldt ud klar over, hvordan kulturen virkelig fungerer. Det er som om, vi har vores idéer, men er hver der viser dig virkelig, hvordan det er. Og jeg mener, at hver der uden at være turist så meget, du ved, at fordybe dig i kultur. Så du ved, MOVE er en fantastisk måde at holde os i fysisk form på. Så mange af de mennesker, der ser dette nu, håber på at komme igennem de krystallinske kamre, okay? Og vi vil have vores nye eller vores originale kroppe, hvilket er perfekt og spændende. Men der kan være en overgangsperiode for det. Og der vil også være en masse mennesker ude i verden, der ikke kender til de krystallinske kamre, ikke har haft en chance endnu, eller ikke vælger at bruge den. Højre. Så dette spil, det fysiske aspekt af MOVE, vil virkelig være en stor fordel for den for at hjælpe dem med at få dem mere fysisk fit organiseret. Jeg ved. Men selv efter kamrene vil vi måske gerne deltage bare for sjov. Højre. Lad os bare sige, at du elsker at løbe, eller du elsker at svømme, og okay, måske har du din oprindelige smukke krop, og du er 30 år igen. Du kan stadig lave disse aktiviteter, ikke? Absolut. Det vil være perfekt for alle, uanset hvad dit stadie i livet er, eller hvor du befinder dig. Rigtigt, præcis. Alright, så lad os opsummere, hvad vi har talt om, er, at hjemmesiden er moveofficial.com, information vil være i kommentarerne. Hvis du går ind på hjemmesiden, kan du abonnere, giv JJ din e-mail og info. Og når der er en nyhedsopdatering, vil vi også lave flere videoer, men vi sender en e-mail ud, så du ved, hvad der sker, og du ikke bliver ladt i stikken. Bare du skal ikke bekymre dig om det aspekt, okay? Og hvis du så vil have en Founders Edition hættetrøje eller de andre hættetrøjer, der er tilgængelige, er de på hjemmesiden, og det er live nu, ikke? Og det her bliver fantastisk. Så jeg forventer, at du kan få brug for frivillige i fremtiden, og så vil vi lave en video, hvor vi beder om den hjælp, vi har brug for, eller hvad vi får brug for i fremtiden. Så ja. Er der andet, vi har brug for at fortælle publikum? Intet. Jeg mener, ikke rigtig noget. Okay, Brønd. En særlig mand dukkede op. En af de bedste ting, jeg tænker på, er, hvordan vi alle kommer til at lære om de forskellige fødevarer rundt om i verden, og hvilken kvalitet de bringer. Så det er vigtigt. Og især vægttabet, for vi har alle brug for det lort. Ja, det er sandt. Han var nødt til at fotobomme, ikke sandt? Måtte. Ja. Iført hættetrøjen, dog. Jep, men du ved som igen, vi håber alle på de krystallinske kamre med lysets hastighed, okay? De kommer hertil, når de gør det. Processen vil være, hvad den er, men i mellemtiden, når MOVE-programmet er deroppe, har du sjove muligheder for at hjælpe dig. På den måde, du ønsker at blive hjulpet. Højre. Ja, tusind tak for din tid. Det er virkelig spændende. Tak. Og det vil vi være. Jeg vil tale med dig, når du vil. Og jeg samler spørgsmål fra publikum. Så læg dine kommentarer nedenfor, og så tager vi os af kommentarerne, og vi vil ikke lade folk i stikken. Vi vil lade dem vide, hvad status for alt er. Højre. Højre. Hvad ville du sige? Det ved jeg ikke. Hvad ville du sige? Han sagde, tak til jer alle. Tak. Så tak, JJ. Sætter stor pris på din tid.